Fluen hedder, den hedder Los Alamos Ant, og jeg starter med en Seastreamer størrelse 8 fra Partridge og en sort bindetråd. Og den gør jeg fast herop bag ved øret. Og så tager jeg et sort gummiben og binder ind derop. Og den gør jeg fast hele vejen ned langs krogen. Og kører min tråd op tøjet igen. Og så har jeg klippet to trekanter i flyfoam. En gul og en sort. Og starter med at binde den gule ind op ved øjet. Der er det vigtigt, at man kommer helt op til øjet med skummen. Og det er vigtigt, at skummen ligger oven på krogen, så den ikke kæntrer. Kører min tråd ned til krogbøjningen. Og så tager jeg en 3-4 stråler påfugl her og binder ind. Klipper det overskydende af. Fører min tråd op til kroget, og så laver jeg en krop med påfuglhalen. Og der er det igen vigtigt, at jeg kommer helt op til mit skum. Klipper det overskydende af. Så kører jeg lige bindtråden ned gennem min krop. Det gør fluen stærkere. Binder jeg den ned til. Og lige klipper, så den ikke når ud forbi krogbøjningen. Når jeg så har gjort det, så tager jeg mit sort skum og lægger ovenpå. Og så afslutter jeg hernede. Og så binder jeg min tråd ind. Op foran igen. Så har jeg lavet hovedet, så lægger jeg den sort skum ned over igen og binder den ned til.
Og så skal jeg have to gummiben på hver side. Så jeg tager to stykker. I en passende længde. Og binder det ind på hver side. Og lige sikre mig, at de sidder ordentligt. Binder jeg det på den anden side også. Så klipper jeg dem lige af i en passende længde. Det er lidt svært at afslutte, når de er for lange. Og jeg gør det med fingrene, fordi det er nemmere end som at sidde med en vipfinisher. Så mangler jeg kun at lakke fluen. Der er det vigtigt, at man er forsigtig, så man ikke får fyldt en masse lak ud i påfuglhalen. Så er den færdig. Så kan man lige tage det